sprang i lidt freringsbid, fordi han er så fremadgående. Okay. Og er så senere gået over på normalbid. Ja. Han har jo et springgudtøj og et kulturgudtøj også. Men han springer på det almindelige todele. Ja. Jamen, det går da fint. Han er gemt. Jamen det er han. Han er så lækker. Jeg forsøgte jo selv ham til Sofia. Men det er meget at tage en 17-årig pony med over Atlanten.